i dag der har vi også købt noget. Og det var noget andet i den video. Det var make-up, og den er en gris. En højtaler, og så er der skillet. Er det der? Men det tror mig, det er ikke kun det. Det er en gris, og det er en højtaler. Og man kan skrue op og ned. Skrue op og ned. Ej, det er sjovt. Så har vi købt sådan en. Så har vi købt sådan Høretelefoner. Det er sådan et mærke, jeg ikke ved. Og så men de er virkelig fede. Ja, og så har vi købt dem her. Den her, den kan... Du kan lige prøve at tænde den, så. Skål op og ned. Ej, ikke musikken, vel? Jo. Se. Man kan Og godt når man rører ved den, så få håret op i alt muligt. det er nemt. Nå, den har vi også Crazy. fået. Og så har vi købt nogle film. Danny. Og så har vi købt eyeshades. 4. Danny og Isaac 4. Og det vil vi gerne vise jer. Og vi har vist det. Og så har vi købt en hundenumse, altså sådan en knæ. Nej, det har vi købt for lang tid siden. Men Nej. hvad? Og så har vi købt noget slik. Ja. Nå, og nu er det ved at være tid til, vi skal slappe af og alt det der. Så klik op, ikke klik ned. Vi ses. Nej. Giv os et like, hvis I kan lide videoerne, og hvis I kan lide os selvfølgelig. Like.